I går aftes, der var jeg så heldig at få lov til at lave et videointerview med Mia, der har været med på min strikkebootcamp. Både strikkebootcamp 2018 med sokker, men også strikkebootcamp 2019, Rock din Ragland. Og Mia, hun vil her fortælle lidt om, hvad hun fik ud af kurset. Og noget af det, der var Mias intention, dengang at hun købte sin plads på kurset, uden at være helt sikker på, at det faktisk var det, vi kom helt ind på, så var det faktisk det der med at kunne tilpasse en opskrift efter hendes egne mål, sådan så den havde en perfekt pasform. Og det vil jeg så sige, det er faktisk lykkedes Mia rigtig, rigtig godt. Altså, hendes hovedproblematikker, det har været det der med at få en dybere hals på, men også at få tilpasset. Og når man kigger igennem på Mias, Instagram-profil, så vil man tydeligt kunne se, at hun er altså bare rigtig, rigtig dygtig til både at tilpasse og til at finde den rette hals. Mia, tusind, tusind tak, fordi at jeg fik lov til at ringe til dig i går aftes. Og til dig, der ser med nu her, lyset er jo fantastisk hos Mia, men herhjemme hos mig i mit lille mørke kammer her, der var lyset lidt dårligt, fordi jeg har ikke noget loftlys. Og ja, jeg har kun sådan en lille kontorlampe, og den blændede sig lige ind i hovedet på mig. Og så havde jeg en fotolampe, som der stod lidt for langt væk, så der var bare ikke lys nok på mig. Men det er jo fuldstændig lige meget, fordi det handler om, hvad Mia hun har at fortælle her. Så se med og se, hvad hun fik ud af strikkebootcampen. Måske så giver det dig en closure på, om bootcampen er noget for dig, eller om den ikke er noget for dig. Simpelthen, hvad var dine første tanker, da du meldte dig til bootcampen? Min første tanke? At jeg gerne ville blive bedre til at kunne ændre en opskrift, så den passer til mig. Ja. Og jeg er faktisk ikke klar over, om det rent faktisk blev sådan, men jeg håber i hvert fald at blive bedre til at forstå opskriften for på den måde selv at kunne lave de ændringer. Ja. Og du har brug for at lave nogle ændringer i forhold til hvad specifikt? Oftest. Men ja, jeg har et stort bryst, og jeg har lidt en tyk mave, ikke? Og en stor mave, sådan, og de opskrifter, og de... Og så har jeg det der med, fordi jeg har det syndrom, jeg har, så har jeg en meget, meget kort hals. Ja. Og rigtig mange af de nye opskrifter, de har en hals, der går helt herop. Jamen, det er rigtigt. Det kan jeg ikke med. Nej. Jeg føler, at jeg bliver kvalt i dem. Ja, det kan jeg sagtens forstå. Så, jamen, det går næsten videre over i et af de næste spørgsmål. Hvad for et af modulerne kunne du bedst lide, og hvorfor? Ja, det bliver næsten det samme. Det var jo nok mest modul 5, den der med at lære at ændre på opskrifterne. Ja. Men jeg synes også, det var sjovt at se de forskellige raglande måder, man kunne lave, altså. Ja, du lavede i hvert fald nogle stykker. Ja. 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 Så må det også være rart, det der med halsene, så at du kan forskellige halstyper nu. Ja, lige præcis. Ja. Den er i hvert fald flot, den der bluse, du har fået lavet med den dybe hals, den kan jeg godt lide. Tak. Den kan jeg faktisk også godt lide selv. Ja, den kunne jeg godt finde på at sætte et billede ind af, hvis jeg må det. Det må du gerne. Ja, super. Hvad synes du om det med, at det hele det foregår via Facebook og via, mail? Det synes jeg faktisk er rigtig godt, fordi så kan man gå ind, når man har tid til det. Ja. Altså selv dine live, dem behøver jeg jo ikke at se, lige når du laver dem. Nej. Jeg kan godt, hvis jeg for eksempel har travlt med et eller andet, men så ved okay, jeg kan gå ind om en halv time, eller jeg kan gå ind og se det i morgen tidlig. Ja. Uden at jeg går og glemmer noget. Ja. Så, det er rigtig godt. Ja. Og så har jeg også bare en overgang efterhånden, hvor jeg siger, at jeg kan godt lide Facebook, jeg kan godt lide, jeg kan gå ind og snakke med de andre. Hvor mange gange, så er det sådan, så har du en kortere periode, hvor du skal snakke med de andre. Og her, der har vi jo alle ugerne, så vi kan kontakte hinanden, og vi kan spørge hinanden. Så du er ikke hele tiden står for frit. Ja. Ja, det er i hvert fald min fornemmelse, at der er rigtig godt sammenhold inde i gruppen. Og at I snakker rigtig meget på kryds og tværs, også uden om mig. Ja, det er præcis. Ja, det synes jeg er rigtig dejligt. Og jeg kan se nu her, selvom jeg ikke har været aktiv i gruppen nu her, mens den har ligget i dvale fra foråret og frem til nu, så har der været noget snak alligevel. Det har der. Du kan se, at jeg selv nu har du begyndt at logge ind, at
der er de nye, de begynder at hive vores gamle tråde frem, vi må sige, rulle, ja. Det kommer. Ja, lige præcis. Så de er lige så utålmodige som alle andre, det kribler lidt i fingrene for at komme i gang. Og selvfølgelig gør det, fordi man har meldt sig til det her, for fordi man gerne vil have noget ud af det, fordi man gerne vil lære noget. Ja. Altså, ligesom med de tolkekurser, tænker jeg ikke, man melder sig, fordi man har den, ikke nødvendigvis problemer, men nogle udfordringer, man gerne vil blive bedre til. Ja. Men også med arbejde for at se tingene fra en anden måde af. Altså fordi vi har lært på forskellige måder på forskellige tidspunkter i vores liv. Ja. Og så er der dem, der har drikket i 50'erne, de tager sig heller ikke skade af. Nej, det er rigtigt. Det er faktisk sjovt. Det er rigtig sjovt det der med at se også, at folk de er... De troede måske, at de kunne det hele, da de kom med. Og så når de kommer med, så tænker jeg sådan, nå, okay, nej, det vidste jeg faktisk ikke. Jeg lærte faktisk en masse nyt, for der var mange, der meldte sig bare for nummer et at være flink ved mig, fordi de følger mig, men også bare for hyggens skyld. Og så kom det bag på dem, at de ligesom fik lært noget nyt. Så. Ja, lige præcis. Bare det, at jeg har strikket en del af Ravland før det her bootcamp. Men alligevel, så fik jeg da noget ud af det. Ja. Men så siger jeg, jeg kan også bare være med, at bare de der to masker og så... Men man kan også godt have lidt snoninger, man kan også godt lave lidt højmønster. Ja, lige præcis. Ja. Selvom jeg kendte Ravland, så har jeg stadig fået en del ud af det. Ja. Hvis du skal sige, hvorfor andre skal melde sig på kurset, hvorfor synes du så, de skal det? Jeg har ikke lige sagt det. Fordi jeg synes, andre skal melde sig, fordi for første er det smadret hyggeligt. Mm. Altså, vi har en god kontakt med dig, vi har en god kontakt med hinanden. Og fordi man bliver udfordret på sin viden. Du bliver udfordret i at tænke anderledes nogle gange. At det alting ikke behøver at være, som det plejer. Ja. Så det var godt. Har du noget, du vil sige, som jeg ikke sådan lige har nævnt? Det ved jeg ikke. Jeg glæder mig til den næste bootcamp. Jeg vil slutte for nu. Yes, tusind tak, fordi du gad. Velbekomme.